Hej YouTube. Hey YouTube. Du ved godt nok noget. Der spiller vi noget hide and seek inde på Hive. Der kommer til at lægge link ned i beskrivelsen til vores fædres kanal og sådan noget shit. Jeg har et blok på hovedet. Og hvis der er nogen, I kan høre i baggrunden, så er det sikkert Frederik. Jeg kan ikke høre ham så godt. Nej. Luk mig ud! Fuck den der. For satan! Hold da, det betyder der ikke. Hvorfor larmer det sådan? Hvad mener du? Der kommer sådan en høj lyd. Bum, bum. Ej, de der blok, de er virkelig anspredt. Jeg fandt en! Me and my friends. Du ved godt, vi har lige fået knockback. Sort. Har jeg fået nok? Oj, hvor lækkert! Kom nu herhen. Der er ingen, der gider at finde mig, bare fordi jeg har et godt gennemsnit. Shit, den navn er kommer det ellers godt finde på at sige. Kan man så der? Shit, men jeg havde, når du kommer bloks bagfra, får jo hjertestop. Jeg ved ikke, det var det. Shit, den lyder bare larmende. Der er ild i blok. Ild. Der var ild i mig. Hvis jeg kan overleve det her, så er jeg for sej. Fuck, den er dum. Man kan sgu da ikke bare stille sig sådan. Jeg ved ikke, hvor mange der er tilbage. Men en fucking idiot. Undskyld, venner, men altså. Tænk, der er ingen, der finder mig. Der er sådan noget redstone noget op. Stop den fucking lyd. Jeg hader det. Jeg kan godt kigge en lille dame op i hovedet. Må jeg ikke sige, hvor du er? Jeg tror, jeg er en af de eneste, der er tilbage. Wow. Du burde næsten lære, hvordan man optog med webcam. Så man kunne se mit flotte ansigt, mens jeg spillede. Så det... Ja, det kan I skrive ned i kommentaren, hvis der er nogen af jer, der ved det. Så kan han bare gik lige forbi nu. Du er død jo. Jeg ikke er død lige. Men han gik forbi mig, så kunne han hjælp mig, Marker. Hjælp mig. Nej. Jeg sagde ikke til dig. Jeg skal bare gå rundt og slå alle bloks.
Det var det sidste. Var det det? Nej, der skulle stadig et par endnu. Jeg så en, hvor... Jeg så, hvor der var en, der gik hen. Vi skal ned til den, ned i kælderen, Vandt vi? Nej, de der. GG. Fuck, hvor handy. Hvorfor kan man ikke skrive med stor? Hey Mikkel, dit sprog, Mikkel! Kom nu, lav op dit sprog. Vi kan godt Det tage... er en kæmpe gave. Er det det? Ja, den gigantiske men- gave lige ude foran hejden. Ellers vil jeg bare gerne lige sige tak for, at I så med. Kan vi ikke spille noget med det, Brian? Nej, kan vi faktisk ikke. Tak fordi I så med, og håber jeg har nydt den her video. Skal I betragte den her flotte gave. Hej.